Hej og velkommen til den her video. I dag så er det vi skal tierlist, eller hvad fanden man kalder det, dansk klassisk mad. Og jeg kan se der er også lidt snacks og ja, sodavand og sådan noget der. Lad os bare komme i gang. Okay, så vi starter med en Mountain Dew. Jeg har dog ikke smagt Mountain Dew, så den springer vi sgu over. Så er der Fanta. Den er ok. Den har den der, ja, den har en smag, og det er en ok smag. Så jeg vil næsten bare sige, ja, ok. Den er ok. Og Sprite, den er fin nok. Med det imellem. Så er der Pepsi. Så er der Haribo Coca-Cola. Det er fandme godt. Det er godt. Ja, altså bare gode sager. Og så er der så lige en Faxe Kondi herovre, vi lige tager med. Og den er Faxe Kondi, det er jo bare legendarisk. Altså, der er ikke noget bedre end Faxe Kondi. Altså, ingenting bedre end Faxe Kondi. Og så er der så også lige en cola hernede. Den er 5 år. Den er også god. Den slår ikke Faxe, men den er sgu god også. Den er også legendarisk, men den er ikke bedre end Faxe. Ja, så er der noget guldbar her. Den vil jeg sgu sige, den er ok. Ja. Den er meget god. Så der er noget... Det vil... fandme svært at se, mand. Hold da kæft. Må jeg lige se, hvad der står her. Så er der skildpadder. De smager sgu også godt. Dem kan jeg faktisk godt lide. De er faktisk gode. De er altså også... De er lækre. Så er der Kims Sour Cream. Det er altså lige... Det er sgu godt. Det er gode sager. Det er altså gode sager. Så er der havsalt. Dem er jeg faktisk ikke så vild med. Men de er ikke lort. Så er der Pringles. Og jeg skal lige zoome lidt tættere på, fordi jeg kan ikke se, hvad fanden der står. Texas barbecue. De er ok. De er ok. Ja, de er ok. Ja, altså, de har en god smag. Det har de, det må jeg sige. Men jeg er så bare ikke... jeg er ikke den vildeste med dem. Så er der Surprise. Kinder ikke. Ja, det er fint. Ikke fordi det er sindssygt. Og fandme Ben Jerry, det er sgu lækkert. Det er lækkert sager. Det er sgu legendarisk. Det er altså top tier det der. Så bare en hel mail vaffelis, det er fandme godt. Det er godt. Så er der sådan noget, hvor man vælger sin egen is. Ja, så det er lækkert. Så har jeg jo gummibomser her. Det er altså bare legendarisk. Så der er Haribo Matador Mix. Den er ok. Ej, den kan godt komme op på godt. Den er sgu god nok. Den kan jeg godt lide også. Så er der pizza. Ost. Jeg er faktisk ikke så god til dem. Det ligger mellem en lort og en med. Jeg vil næsten sige lort. Jeg kan ikke lide den. Jeg synes det bliver for ostet til mig. Selvom der stadig er ost på det andet, men smagen tager over. I stedet for at det kun smager af ost. Så er der sådan en dobbelt cheeseburger her. Jeg er ikke den vildeste med cheeseburgers. Og det må jeg være ærlig at sige. Men jeg kan godt lide. Men jeg kan ikke lide dressing. Så jeg kan ikke lide dem. Så det med, hvis dressingen er væk, så det smager det pissegodt. Så vi kan godt tage den op på en OK. Det vil jeg godt sige. Så er der en burger mere. Som, den kommer også op på en OK. Det er det samme. Så er der sgu durum. Det er bare noget af det lækreste, man kan få til aftensmad, jeg mener det. Ui. Det er top tier, det her. Så er der fiskefilet. Men det er fint nok. Det er godt til
middagsmad. Altså hvis man gerne vil have sådan en på en robrødsmad eller andet, ikke? Så det er sgu fint nok. Så er der flæskesteg. Det er fandme godt. Det er godt. Det smager bare godt. Så er der noget kød hernede. Ja, det er godt kød, det der. Det smager pisse godt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det smager pisse godt. Og så de der kartofler der, og så er der noget kød med nogle pomfritter og sådan noget. Det ser sgu okay ud. Det vil jeg sige. Det ser lækkert nok ud. Så er der... så har vi smørbrød. Og vi skal være ærlige. Jeg er ikke vild med det. Nogle af dem kan godt smage godt. Men det er fandme ikke alle. Der er sgu nogen, der smager sgu ikke så godt. Så er der sushi. Men sorry to say, jeg er ikke fan af sushi. Jeg kan ikke lide det. Og så nipper. Så er der kartoffelmus med bacon. Det er sgu ok. Ikke fordi det er legendarisk eller godt. Det er ok. Så der kan jeg sige, og yes, det smager. Jeg er ikke den vildeste med det. Så jeg siger bare mere. Jeg er ikke så vild med det. Så er der pasta og kødsovs. Det er sgu godt. Men ellers, tak fordi du så med. Så ses vi ellers i næste video. Peace.